Og velkommen til Vibekes 5 minutter, som i dag skal handle om kommunikation. Og som altid er overskriften jo ADHD, autisme og den slags. Jeg har bare samlet sådan nogle gode råd eller små idéer, og så kan du tage det, du kan bruge, og bare glemme resten. Jeg har haft enormt stor succes med, at når vi skal have den der svære samtale med mennesker med autisme eller ADHD, at gøre det på skrift. Enten via sms'er på telefonen, send lige hvilken smiley du føler til det her, eller simpelthen lave sådan et spørgeskema, når du har gymnastik, hvad for en af de her tre passer så bedst? Jeg hader hvert sekund, jeg synes nogle gange det er okay, jeg er faktisk glad for det. Hvad det nu kan være. Men spørgeskema er på en eller anden måde at få det ned på skrift. Det har virkelig været en døråbner i kommunikationen i mit samarbejde, både som lærer og som mor af flere omgange. Og så til den der kommunikation, de ting, der skal huskes i hverdagen, de ting, du hele tiden vil sige, husk nu, gør nu, nu skal vi bruge piktogrammer. Brug en eller anden form for visuel struktur, hvor der er nogle billeder, nogle symboler, nogle tegninger eller et eller andet, som understøtter. Fordi at det er sådan, man husker langt bedre. Spørg konkret. Spørg helt konkret til, hvis du har noget, du gerne vil vide. Sådan noget som, hvordan har din dag været i dag? Meget stort spørgsmål. Men man kan godt sige, har du grint i dag? Har du leget med Mikkel i dag? Et eller andet. Så spørg så konkret som muligt, for så bliver det meget nemmere at svare. De der store, brede, åbne spørgsmål, det kan være enormt overskueligt at få besvaret. Og så har jeg også prøvet mange gange, hvor den der kommunikation er lidt farlig. Hvor det der barn tænker, åh, nu kommer hun, og jeg vil ikke svare på alle de der spørgsmål. Jeg kan ikke, jeg gider ikke, jeg vil ikke. Så har jeg nogle gange sagt, at jeg vil gerne ansøge, og nogle gange har jeg gjort det skriftligt. Jeg ansøger om at stille dig tre spørgsmål, og det kan gøres på under et minut. Og så sidder barnet så lidt, hun ansøger, nå, så får hun lov. Og de tager tid på mig, og jeg har kun de tre spørgsmål, og det kan godt være, at jeg brænder ind med et virkelig godt fjerde spørgsmål. Men det er der ikke noget at gøre ved, for jeg må holde den aftale, jeg har lavet. Men det har jeg også prøvet nogle gange, hvor det virkelig har åbnet noget op. Og det her, det skulle jeg så være den sidste til at sige, fordi tal roligt, jeg taler jo altid som meget hurtigt, men tal roligt, mener jeg, lad være med at hisse dig op. Lige så snart du begynder at råbe, eller at have vrede i stemmen, så er barnet ikke længere i den dialog. Barnet er nu i gang med, det er den voksne sådan set også, hvis chefen kommer hen og råber mig, så er jeg det samme, så går jeg i, skal jeg angribe, eller skal jeg flygte mode? Men jeg er ikke længere i gang med at løse konflikten. Jeg er i gang med at komme på slås. Så hold stemmelejet nede. Du må gerne sige, hvordan du har det, men lad være med at råbe. Lad være med at blive vred. Du må gerne sige, øj, jeg er vred. Du må også gerne sige, jeg går lige en tur. Jeg kommer tilbage om lidt. Det er en stor gave at give til ens barn, at man kan sige, få det værktøj. Nu er jeg vred, jeg går, i stedet for nu er jeg vred, jeg sviner dig til. Og så til dialogen har jeg også et godt råd. Find det trygge rum. Det rum, hvor man... Og barnet eller den voksne er tryg. Hvis jeg skal have en svær dialog med en af mine elever, så er det jo ikke inde på inspektørens kontor. Det er ikke der, det er mest trygt. Det er måske inde i hyggerummet med en tegning og en smoky. Så rummet skal være trygt, hvis du skal have en svær dialog. Og på barnets hjemmebane helst. Ja, det var vist lige det, jeg sådan lige havde fundet på. Nej, sig det du gerne vil have. Det er også et godt råd. Sig det du gerne vil have, og ikke det du ikke vil have. Vi er volddårlige, også i skolen, til at skrive alt det vi ikke vil have. Vi laver billeder af det, vi skriver på væggen. Du må ikke slå, du må ikke sparke, du må ikke bide. Du må ikke spille bold indendørs. Men det fortæller ikke, hvad det er vi gerne vil have. Det fortæller ikke, hvad det er vi gerne må. Så have fokus på det du gerne vil have, og ikke på det du ikke vil have. Den sidste ting jeg vil sige, og den er enormt vigtig, og du må gerne lige høre den to gange og tyk lidt på den. Sig hvad du gør, og gør det, du siger. Du får den igen. Sig, hvad du gør, og gør det, du siger. Det er ikke altid det, du gør, lige bliver aflæst på den rigtige måde, men hvis du siger, nu går jeg hen og giver dig en kram, fordi jeg elsker dig, og så gør det, så har du sagt, hvad du gør, og du gør det, og du er et meget tydeligt menneske. Og den anden vej rundt, gør det, du siger. Hvis du har sagt, at du skal hen og give ham et kram, så skal du hen og give ham et kram, eller prøve på det, hvis ikke du bliver slået ned på vejen i hvert fald. Men det er vigtigt, vigtigt. Og du får det en sidste gang, inden jeg stopper. Sig, hvad du gør, og gør det, du siger. Hej for mig.